I vores motivationsapp har vi 3 kategorier: træning, madlavning og skolegang. Under træning har vi 3 underkategorier: træningsprogrammer, øvelser og kur. Under træningsprogrammer har vi løbetræning og styrketræning. Under løbetræning har vi intervalløb og løbeprogrammer. Hvis vi går ind i intervalløb, har vi forskellige intervaller. Og her under lange intervaller har vi en god fremgangsmåde og guide. Hvis vi går ind i løbeprogrammer, har vi forskellige løbeprogrammer til forskellige niveauer. Og under begynderløb har vi et ugesprogram, hvor der står, hvad man skal gøre og hvilke metoder man skal gøre. Under øvelse har vi arme, og her er også en god fremgangsmåde til, hvordan man skal lave øvelsen korrekt. Og under mave har vi også nogle forskellige øvelser og en god fremgangsmåde. Ligeledes i ben. Hvis vi går under kur, har vi forskellige kurer, så man kan få den kur, der passer til en. Og under 5-2-kuren er der også en god fremgangsmåde og overskuelig, så man let kan komme i gang. Og hvis vi går ind under madlavning, så har vi madplan og ugens madidé. Og hvis vi går under madplan, så har vi en madplan til hele ugen, som opdateres hver uge. Og hvis vi går ind under mandag, så kan vi se, at vi skal have stegte kyllingelår til 4 personer, som bare 40 minutter. Og går vi ind i indkøbsliste, så har vi alle råvarer, som man kan købes i alle Fakta-butikker. Fremgangsmåde. Og inde i fremgangsmåde, der står der meget punkt til prikke om, hvordan man gør dette, og energifordeling. Ugens madidé er et eksempel på mad, som opdateres hver uge. Inden under skolegang har vi en lektiebog og en alarm, så man altid kan blive mindet om de lektier i rigtig god tid. Og har man brug for hjælp, så kan man eventuelt skrive til sin lærer, som også er indehaver af denne app.